Hej alle sammen. Velkommen til vores elskede podcast, Askast. I dag befinder vi os på planeten Jorden, og koordinaterne er breddegraden er 11372, og længdegraden er 443. Vores emne i dag handler om det er okay at spise æbleskiver og se porno imens. Vores specielle gæst i denne episode er... Hej, mit navn det er Thomas Breivik. Jeg er kendt for ham, der spiser æbleskiver og ser porno. Min kone og jeg har diskuteret meget om det igennem tiden, men endelig har jeg fået fred, så jeg kan gøre det. Og vi har også en anden gæst med ved navn... I dag, der kunne jeg egentlig godt tænke mig at finde ud af, fordi at personligt, så synes jeg jo, at se porno, samtidig med at du spiser æbleskiver, det er en form for utroskab mod din kone. Hvad er din synsvinkel på det? Jamen altså, det der med at være porno og utroskab, jeg synes det sgu ikke ærligt. Man river den jo bare af til en nøgen dame på fjernsynet. Og altså, hvis hun ikke gider smide tøjet, så må jeg jo finde nogle andre metoder. Inden vi går videre, så har vi lige dagens joke. Hej alle sammen. Så nu er det tid til dagens joke, som vi alle sammen nok er blevet ventet på. Og det er, at nogle gange også, når jeg kører på motorvejen, så kan jeg godt kede mig, at jeg bare sidder og kører ved siden af mine. Så det jeg gør ikke også, det er at lukke øjnene ikke også, og se hvor langt jeg kører, uden at ramme en bil. Altså, det er sjovt ikke også. Altså, selvfølgelig det er ikke sjovt, hvis man rammer en familie på 4. I denne podcast har vi endda også en tredje speciel gæst med. Velkommen til... Hej sammen, jeg er Frans Ferdinand. Og det jeg går ind for os her med porno æbleskiver, det er rent faktisk, at jeg er enig med Farser der. Ja, og det er jo sådan, min holdning til tingene, det er jo, at det var en fejl, at kvinden kom ind i stuen og tro, hun havde rettigheder til tingene. At de tror, at de har det der free mindset, det er jo helt crazy. Hør, hun skal bage æbleskiver til mig, så jeg kan selv rive min pæk. Det er nogle meget specielle holdninger, du har, må jeg være ærlig at sige. Er du imod mig? Personligt, så er jeg ikke 100% enig med dig. Jeg synes jo personligt, men altså prøv at mine personlige holdninger, det er, at du er en fucking idiot. Fordi prøv at høre her. Hvad for noget? Kvinder, de har deres egne holdninger, ikke? Prøv at kvinder, de skal have deres egne rettigheder. Kvinder skal kunne sige til deres... dominerende køn, de har ingenting at sige. Noget som helst til os. Prøv at kvinder skal kunne sige til deres mænd, ved du hvad, jeg gider ikke have, at du sidder og spiser din fedtede klamme æbleskiver, mens du sidder og ser porno. Nej, de skal holde deres kæft og lave min mad. Men de fortjener noget ud i det fucking køkken. Hey, de to drenge. Du er good guy. Og jeg han er jo bad guy. The bad guy. Og vi skal komme ham der kommer ind, og så er han bare sådan... Dagens joke. Så skal vi sige, men... hvorfor minder det om Anders Breivik? Det er fordi, jeg er familierelateret med. Jeg tror faktisk godt, jeg ville kunne lave stoneface det her. Okay, er du klar? Hvad hedder du? Så siger jeg Thomas Breivik. Okay. I dag, der er vi... Kvinderne skal bare lave æbleskiverne. Kvinder skal lave æbleskiver, så jeg kan sidde og rive min pæk. Æbleskiverne skal have formen som hendes kusse. Min holdning til tingene, det er jo sådan set... Jeg skal jo faktisk lige... Nå, det er du skal lige. Ja. Det er en to-sang, bare. Kom nu! Ja, Ja, det er mig. Hej sammen. Men jeg står jo meget for det med porno